I foråret 2008 har der som kendt været en kæmpe konflikt på det danske arbejdsmarked. Det startede faktisk allerede året før, hvor sosuerne på Holstebro-egnen sagde nej til de lave lønninger. Det blev så fulgt op her under overenskomstfornyelserne i foråret 2008, hvor først sygeplejersken og FOA strejkede, og så sagde pædagogerne nej til overenskomstforliget. Og især den sidste konflikt har jeg fulgt faktisk fra dag 1 her i Kolding. Og en af pædagogernes sidste manifestationer fandt sted den 13. juni 2008. En lidt grå forårsdag, hvor man havde besluttet at stille sig op langs Søndre Ringgade. Og hensigten var selvfølgelig at vinde befolkningens sympati. Den var måske begyndt at smuldre en lille smule, fordi der var mange forældre, der kom i klemme, og mange bedsteforældre var ved at have udtømt mulighederne for at beskæftige børnebørnene. Men pædagogerne har i hvert fald haft mange gode og positive indfald under den her konflikt. Og jeg besluttede mig så, da jeg havde fundet ud af at tage en videofilm med mit lille kamera og cykle en tur langs kæden ved Søndre Ringgade i Kolding. Og jeg skulle prøve at se, om jeg både kunne tale i mikrofonen og vinke til folk og fotografere og cykle på en gang. Og det var jo 4 ting, og det er næsten ikke til at overkomme. Men nogle af billederne er da måske blevet rimelig gode, og jeg har fulgt hele konflikten og synes, at det har været flot fra dag nummer 1.